Bilal. Godt det der, Mathias. Ja, jo, Bilal. Godt arbejde, gutter! Hvor skal jeg væk? Godt hold lige! Lige af Bjørn Lemping! Rasmus. Jeg ved godt, I er vant til at bunde en bajer og sådan noget, men godt lægen, det laver I til floorball og så der. Var det 2,5?